De tror, jeg finder på historier som en lille baby. Men ved du hvad? Tak, synske postkasse. Jeg vil lave en dokumentarfilm om de allermagiske ting på hele øen. Så ved mine forældre, at det ikke er noget, jeg finder på. Ja, yeah, god idé. Jeg begynder med et skud af Ava i postkontoret. Det ser ret godt ud. Det kunne også bare være en fyr i kostyme. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Her, jeg har set masser af dokumentarer. Jeg ved, hvad man gør. Vi skal begynde meget tæt på noget virkelig mærkeligt. Det her er en ildmyre. De kan være virkelig nyttige, når man løber tør for tændstikker. Bare et par ildmyrer på brændet, og så er der gang i bålet. Ildmyrens naturlige fjende er ildmyresluren. Men de får halsbrand, hvis de spiser for mange. Og har du noget mod mavesyre? Pindsvin! Se, det her er en bomuldsslange. Deres tænder er lavet af bomuld, så når de bider dig, så kilder det. Du skygger for lyset, pindsvin. Det er ikke mig. Hej Mortimer, og hej Blanka. Hvad laver I to? Vi laver en dokumentarfilm om alle de magiske ting her på øen. Jeg elsker dokumentarer. Meget imponerende. Pindsvin har skrevet det, instruerer, klipper og producerer. Og jeg er verden. Hey, I kender øen bedre end andre. Hvad er det mest magiske væsen? Alle kroppen. Det er bare det almindelige bevingede enhjørningevæsen. Der er kun 5 af dem i verden. Elsker aviser. Meget svære at finde. Hvorfor er de så svære at finde? De holder sig for sig selv. De hader opmærksomhed. Hjælp os med at finde ham! Vær klar til at filme, pindsvin. Vi vil ikke gå glip af alle kroppen. Og vi kommer ikke til at se en her omkring. Vi skal meget længere ind. De er sjældne og svære at få øje på. Fortæl mere om de magiske væsener på øen. Den bomuldsslange, som du filmede tidligere, stammer faktisk oprindeligt fra New Jersey. Men jeg tror altså, de nok er uddøde nu. Men hvorfor ville der dog være et magisk dyr i New Jersey? Der plejede at være en masse magiske væsener i New Jersey. Kommer monstre fra New Jersey? Ja da. Wow, hvor er det vildt. Kan vide, hvorfor de... Får du det med? Ja, jeg gør. Vent, glæd jer ikke for tidligt. Den er falsk. Det er bare Howard, der prøver at narre os. Au! Hvad? Hvorfor prøver du at narre os, Howard? Jeg prøvede ikke på at narre jer. Jeg skal til kostymefest. Okay, men hvorfor var du i busken? Jeg skulle tease, okay? Howard kan godt lide at tease i buskene. Er I så glade, hva'? Monstre vil bare gerne tease i buskene. Skulle det være noget særligt? Du har set Cartoon Network Danmarks YouTube-kanal. Gå ind på vores hjemmeside, cartoonnetwork.dk, for spil, quizzer og konkurrencer. Og glem ikke at abonnere på flere fantastiske videoer.